Hej og velkommen til Hobbymotor. I dag er der kommet sådan en lille MTD planeklipper ind med anken fra ejeren, det er at den kører noget tid og så går den ud. Det var nogenlunde hvad jeg fik at gå med. Og det kan være flere ting. Det kan både være elektrisk, det kan også være brændstofsystem og der er flere ting, som det kan være. Men når jeg sådan lige har gået maskinen efter, så tror jeg faktisk aldrig nogensinde, den har fået lavet et service. Fremtræksmekanismen, den hyler og skriger, når man skubber rundt med den. Og motoren starter, men godt, det kører den altså ikke. Det er sådan lige knap, den kan holde sine omdrejninger, og den står og oscillerer op og ned i omdrejninger. Så jeg tror lige i første omgang, så parkerer vi lige. Forresten. Ejeren har også selv været i gang med at fejlsøge. Og det betyder så, at der mangler 4 skruer heroppe. Jeg ved ikke, hvor de er blevet af. Jeg tror, vi gør det, at vi laver et helt almindeligt, grundigt service på den. Vi renser karburatoren og filtre og tømmer tanken og alt det der, vi plejer at få smurt fremtrækket. Og så ser vi lige, hvordan maskinen kører, når det er overstået. Fordi nu har jeg haft den stående herude i 10 minutter at køre, og selvom den som sagt ikke kører særlig godt, så er den da trods alt kørt i 10 minutter uden at stoppe. Så jeg ved ikke helt, hvad fejlen den kan være. Det kan også være, at det er gammel benzin. Det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg tror lige, at vi starter processen med at lave et grundigt service på den her. Og så får vi motoren startet op derefter. Og så ser vi, hvad det bliver til. Ja, lad os prøve at komme herind og se, hvad vi har med at gøre. Du var ikke helt frisk på at komme ud i den der. Vi kan få ved her. Sådan. Nå, vi kan selvfølgelig også tage den her af. Den er jo ligesom løs for os. Så kan vi da se lidt bedre herind. Tændrøret her, det burde... Hold da op. Jeg skal lige finde noget andet værktøj til den. Det var da frygteligt så hårdt, sådan noget her, det kan sidde fast. Så vi må lige se, om det her det kan gøre det. Nej, det ser ud som om, der er noget, der er skruet forkert i her. Det tyder ikke godt. Det gør det ikke. Jeg håber virkelig ikke, at gevindet her, det har taget skade. Så tændrøret er et NGK-tændrør, og så det er blevet skiftet. Det er den er ikke født med et NGK-tændrør. Jeg tror måske godt, I kan se derinde også, hvis vi lige zoomer lidt. Det var lige tæt nok på. Kan I godt se, at der sidder noget skidt i gevindet der. Jeg henter lige jeg har sådan et værktøj til at kan køre igennem sådan noget gevind for ligesom at rense det op og forhåbentlig også hjælpe, hvis det er beskadiget. Skal se, her er værktøjet. Det er ikke et gevindskæreværktøj, det er mere et gevindrenseværktøj, eller hvis der er et gevind, der er lidt dårligt, så kan det sådan lige hjælpe det med at friske lidt op igen. Den måde, som man bruger værktøjet på, det er, at man tager noget fedt, og typen af fedt, det er faktisk underordnet. Men tricket, det er at få smurt godt med fedt på den her, fordi de sponder, som værktøjet laver, når det
skærer sig lidt ind i det eksisterende gevind, dem ønsker vi dælme ikke at få ind i motoren. Så vi giver lige det her en god gang fedt. Så skal jeg lige have en klud. Og så gør vi det, at vi kører stemplet helt op i top, for at undgå, at der er så meget plads, der kan noget, der kan flyve herind. Så vi skal nok lige have en klemme på dødmandsknappen herhenne, for at det lykkes. Så. Lad os prøve at se. Jeg tager simpelthen en skruetrækker og stopper ind her, til jeg kan mærke toppen af stemplet. Og så kører vi lige motoren lidt rundt, indtil at skruetrækkeren kommer så langt ud som muligt. Der. Gik lidt tilbage, men det er okay. Det gør ikke noget. Så tager vi vores værktøj her. Jeg havde en tændrørsnøgle. Og så prøver vi at få det startet så lige på her som muligt. Nu forventer jeg jo ikke, at det går fuldstændig glat, fordi gevindet har jo været beskadiget derinde. Jeg tror, at vi lige skulle tage en lidt mindre skruetrækker. Nu har vi ikke brug for så mange kræfter her. Og så kører vi simpelthen værktøjet igennem gevindet herinde. Når den bliver for stram, så kører man bare lige lidt tilbage. Og lidt frem igen. Godt nok. Jeg skal godt nok bruge mange kræfter for at dreje den rundt derinde, så det har været noget medtaget. Jeg skal lige prøve at se, hvor langt vi er her. I kan se, hvor fedtet er fjernet til den længde. Den skal helst være nogenlunde ligesom tændrøret her, og det er den næsten. Vi kører lige fedtet på her en gang mere. Kan I se her? Det her, det er, jeg ved ikke om kameraet kan fange det, men man mærker på det, det er fyldt med spånder. Det var præcis dem, vi gerne ville have med ud og ikke med ind. Så vi giver lige det her lidt mere fedt. Sådan. Så kører vi lige en sidste tur her. Tror jeg, at vi kan tillade os at sige, at det var det. Men I kan se her, hvis jeg lige sætter en finger på her. Det handler lige noget at pege med, det er nogle gange nemmere. Så kan I se her, at i de skribe, der er her, her sidder simpelthen aluminiumspunder. Spåner. Godt med en trykfordeler. Og det er det her, det værktøj, det gør. Det renser lige de der. Hvis vi er heldige, så har vi fået lavet gevindet tilbage til noget, der vil acceptere et tændrør. Hvis vi er uheldige, så bliver den her video i to dele, fordi så kommer det til at tage lidt længere tid. Jeg puster lige herind for at få eventuelle spånder ud. Sådan. Og vi kan også godt lige tørre. Ja, så vise at det der fedt fra værktøjet, at det kommer væk.
Sådan. Godt tænke mig lige at sikre på, at der ikke sidder noget på kanterne her. Så. Prøv at se det her tændrøg. Man kan næsten se på gevindet, hvordan det er pakket op med aluminium her i. Jeg ved ikke, hvad folk tænker. Her den går stram. Jeg må hellere give den noget mere power. Men ja, jeg får lige fundet et tændrøg, der passer til den her maskine, og så skal vi prøve at se, om det vil gå i. Så fik jeg fundet det rigtige tændrør til maskinen, og det er faktisk ikke det rigtige, der sidder der i. Det her det er et NGK BPR 5ES, og det her det er et 6ES, det vil sige, det er egentlig forkert glødetal. Men jeg tror nu nok, at maskinen ville kunne have kørt med det her, men lad os prøve at se, hvordan det her det går. Godt. Det går den jo ikke her i. Det skal den ikke have. Men den går der ind. Det går meget stramt, men jeg tror ikke, at vi kan forvente mere af gevindet her, når nu det har været lidt i stykker. Så jeg sidder sådan lidt stramt på den her. Det jeg kigger efter, det er den der lille skive, der er herinde, at den går helt ned mod motorblokken. Så det gør den der. Nå jamen, det var så tændrøret. Det gamle tændrør. Afstanden på elektroden her, den ser lidt mast ud. Det kunne man godt forestille sig, når det blev varmt, at det kunne give lidt kortslutning, men lad os nu se. Der kan være andre ting ved den her maskine. Det er altid lidt spændende, når nogen, der faktisk ikke rigtig for godt ved, hvad de laver, selv går i gang med sådan en, så har man det med at opdage forskellige ting hen ad vejen. Jeg vil lige vende rundt, sådan at vi kan komme til luftfilter og karburator. Så lad os prøve at se, hvad der findes af herligheder herinde. Jo, lidt beskidt er det jo. Og skumfilter. Det er meget snasket herinde. Jeg tror lige, vi tager et stykke papir. Jeg ved ikke, om maskinen måske har været væltet om på siden eller et eller andet, så der er rent noget herud, men der er i hvert fald en masse skidt i, både i filteret, det er helt fugtigt sådan, og så er der også en masse skidt i dem her. Nå, lad os prøve at se, om vi kan komme herind. Hvad skal vi? Nå, den tager vi bagefter. Vi finder lige en 10 mm til at tage de her. Om ikke andet, så er den der spændt godt sammen. Spændt hårdt sammen. Vi tager lige den næsten obligatoriske magnetskål. Der var en her, en holdeskrue heroppe også. Den tager jeg i hvert fald ikke med den her. Der må vi lige have lidt mekanisk hjælp. Sådan. Lad os prøve at se. Kommer hen. Det her det er ånderøret inden for motoren. Og det her det er primerfunktionen. Den laver sådan en luftimpuls, når man trykker på den her. Sådan at der kommer lidt benzin op, men lad os lige prøve at se, om vi ikke kan få den afmonteret.
Kan I se noget? Ja, det går vist. Om ikke andet så en masse arme og fingre. Jeg prøver lige at løsne. Jeg lige at køre frem og tilbage, for at få den til at lige at slippe stussen der. Så lige, vi skal prøve med en lille skruetrækker. Se om vi ikke kan få den til at... Så der var den. Godt. Yes. Så kan vi lige sætte den her. Ej, ved I hvad? Vi tager den simpelthen af, fordi det er det skal en tur over i reservedelsvaskeren, det her. Det er mega snasket. Så. Hvad har vi så? Så har vi en benzinslange her. Den skal vi lige have klemt af, så vi ikke laver et royalt svineri her. Det gør vi lige sådan. Og så altså, der er blevet lavet noget ved den her maskine, fordi måske I prøve at se. Når vi lige tager den klemme her, der er til til benzinslangen. Det er ikke den type, den er født med. De er født med sådan nogle, ligesom de her. Og den her, den ligner mere sådan en fra en Brix og Stratton. Eller Kohler-motor. Så nogen har været ved noget her i hvert fald før. Det har de. Så. Lige tage et stykke papir til det drøbværk der. Så skal vi have karburatoren ud. Lad os prøve at se, hvordan den... Den kommer ud med den skjoldpakken. Det gjorde den ikke alligevel. Så har vi har en arm hernede fra regulatoren. Og der sidder en fjeder på. Og jeg vil lige tage fjederen ud allerførst. Den kan man sådan lige få ved her. Måske kan man få ved sådan. Så slap den. Og så selve armen her. Kører man lige helt om i en yderstilling og trækker karburatoren lidt til sig. Så kan man lige løfte den her op. Sådan. Et stykke snasket karburator. Det betyder, at vi mødes over på arbejdsbordet, og så skal vi have kigget til den her. Så lad os prøve at kigge ind til fætteren her og se, om der gemmer sig nogle ting, der ikke bør være. Den er faktisk utrolig ren og pæn. I hvert fald sådan lige på overfladen. Den lugter lidt af gammel benzin, men altså det er jo måske også at forvente. Vi tager lige flyderen ud. Og så sidder der jo den her dyse og emulsionstube eller emulsionsrør. Skal vi lige prøve at se, om vi kan få godt fat i her. Det kører meget nemt. Så, det hele kommer ud her. Dejligt. Og så har vi jo, det her det er... Kan I se noget? Ja, jeg er stadigvæk i billedet. Det er hvis det her det er jo tomgangsskruen, hvilket ikke er så relevant på den her maskine, fordi den kører med fast gas. Men ikke desto mindre, så sidder der den her dyse her, som vi lige så forsigtigt skal se, om vi kan få lirket op. Når motoren oscillerer, sådan kører op og ned i omdrejninger i sådan en sinuskurve, så er det altid, næsten altid, den her, der er stoppet. Så den er i hvert fald værd lige at holde øje med. Er der mere, vi kan tage af her? Det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke. Jeg vil lige tage skålpakningen af her. Godt ske, vi skal have en ny af den. Det ser vi lige til. Men den er faktisk imponerende. Ren og pæn indvendig.
Vi skal lige have, jeg har de her, hvad hedder sådan nogle, en tesi måske. Og man kan købe dem ved nogle af de der sælger ultralysrensere. Men jeg har købt mine søstrene grene til 10 kroner eller sådan noget. Og de virker altså genialt til de her små ting. Sådan. Jeg kommer plastik i også i dag, fordi det skal ikke i den her blanding. Det ryger direkte ned i den vandbaserede rensevæske. Så lad mig lige få varmet ultralysrenseren op, så får vi den her plumpet i, og så kan vi komme til at få den samlet igen, og så se, om det har gjort en forskel på vores lille MTD-plæneklipper her. Så er vi ved at være klar her i ultralysrenseren, og vi plumper lige her, sådan. Den her, den får altså også en tur. Så var der vores tesi med de små dyser i med dem. Og så tror jeg ikke, jeg vil have mere i den her gang. Den sætter vi lige til 20 minutter cirka. Og så får de lov til at stå og hygge sig her. Så når det er klar, så skal vi have noget samlet igen. Så kom karburatoren op af ultralysrenseren, og næsten obligatorisk, var jeg ved at sige, så skyller vi den lige igennem med noget karburatorsprit. Bare lige i tilfælde af, at der skulle ligge noget vand derinde et eller andet sted. Den kan lige ligge her et par minutter. Så skal vi lige have kigget til emulsionsrøret her og dysen. Hvis jeg kigger op i dysen, så ser den faktisk temmelig tilstoppet ud. Så skal vi lige have lidt karburatorspray. Karburatorrens, tror jeg, hvis vi kalder det. Lad os prøve at se den her. Hvad den kan. Nej, den var lige fin nok. Dysen altså. Så skal jeg bare lige se, om jeg kan finde mit hjemmelavede værktøj her et eller andet sted. Eller om det er forduftet. Nej, det var her. Det er en lidt tyndere tråd, der er her. Sådan. Så får de bare lige et pust karburatorrens her. Og så lige lidt luft. Og så gør jeg bare det, at jeg lige kigger op i lyset og ser, om den ser fornuftig ud der. Der sidder faktisk noget derinde nu. Og så er der selve, I kan godt se emulsionsrøret her, der er alle de der fine små huller der. Og når man kigger op i lyset på dem, så er en del af dem blokeret. Så der er ingen vej udenom. Vi må igennem hver enkelt. Det er jo fine sager det her, så der skal ikke ret meget skidt til, før at de stopper til de her. Lige kigger op på den lange side, der ser også lidt. Men der har vi de her
prøve at se den her, om den ikke kan gå der i kanten. Så. Og så får det lige lidt bremserens. Det hedder det ikke. Karburatorrens også. Luft. Så. Og så igen, så kigger jeg bare lige op i lyset og tjekker, at der ser ud til at være fri gennemgang i alle hullerne, og det gør der her. Den her, den er jeg sådan lidt mere forsigtig med, fordi godt nok sidder der en lille dyse her, og den skal vi også se, om vi ikke kan, hvor vi kunne komme igennem der. Men jeg vil helst ikke bruge karburatorrens på den her, fordi her sidder, det kan godt være, det er lidt svært at se, men her og her, der sidder to O-ringe, og de bryder sig i hvert fald ikke om at få karburatorrens på, det er helt sikkert. Når man giver O-ringe noget gummi, eller for nogen O-ringe karburatorrens, så svulmer de op. Og det vil vi i hvert fald helst undgå her, det er helt sikkert. Så kan vi godt tage karburatoren op af spritbadet her. Så. Og lige skålen også. Og hælder lige det her karburatorrens, det hælder jeg lige tilbage i min dunk med det samme, fordi det lugter faktisk ikke ret godt. Så er vi fri fra det store dunste. Så. Så var der lige den her. Jeg vil lige give den et par hurtige pust her ind i de her små kanaler, der er. Sådan. Og så får det lige noget luft også. Ikke noget. Sådan. Selvom det er nu kun luft, der går i den her. Ja. Så tror jeg faktisk, vi er ved at være klar til at få noget samlet igen. Jo. Jeg kunne lige se hernede. Det er der, hvor den her sidder. Der ligger noget skidt hernede. Det må vi heller lige komme af med. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan få noget her i igen. I med den her. I med den her. Ja. Og så havde vi den her. Og der vil jeg lige der vil jeg bare lige give O-ringene her en lille smule penetrerende olie. Man kan bruge hvilken som helst slags olie. Bare det ikke er silikone. Men olie, bare lige for at være sikker på, at de ikke river, når de nu kommer herned. Og de skal lige have sådan et lille klem, den her. Så kan vi sætte
tomgangsjusteringen, som jo ikke bliver brugt her. Det er det her med, at maskinen den kører med fuld gas, når den starter. Så havde vi en nål her. Der er en lille smule skidt på. Tør vi lige af med fingrene her. Og nitriltippen, den er dejligt blød, så skal den lige hægtes på her. Den skal hægtes på, så skal den helst blive der. Sådan. Og så herned. Og så havde vi en pind her. Sådan. Det ser fornuftigt ud. Og vi genbruger pakningen her. Den ser rigtig fin ud. Så vi skal bare lige være sikre på, at den ligger helt rigtigt her. Så. Den er sådan en lille smule mindre end den skrip, den skal ligge i, så den ligger en lille smule i spænd, kan man godt kalde det. Og det skal den helst gøre. Der igen. Så. Sådan. Ligger vi lige den over, trykker til her. Sådan, så sidder den som den skal. Den her. Her. Vi havde en pakning og en skålbold. Ja. Jamen, så er karburatoren klar til at komme over på maskinen igen. Så lad os mødes derovre. Jamen, så må vi hellere se, om vi kan få monteret den her karburator igen. Jeg kan se, jeg skal lige have en spidstang også der. Jeg kan se, om jeg kan lade være at sparke til jer. Det sker jo af og til, at I får et los, men jeg håber, det går. Jamen, monteringen her, det er jo egentlig blot modsat af afmonteringen. Ja. Det var lige tidligt nok, jeg fik den her på. Så må den lige af igen. Sådan. Se, hvad har vi der og der. Venter vi lige med brændstofslangen der. Så havde vi... Jeg håber, kameraet kan fange det. Der sidder et lille bitte hul i det sorte plastik her. Og det er til vores regulator eller dæmperfjeder. Vi ser, om vi kan få den trådet i der. Ja. Så sidder den der i hvert fald. Så skal vi lige have armen her. Den. Sådan. Så. Kører det. Jeg fik lige fjederen bøjet lidt her, men det betyder nu altså ikke så meget, når det er fjederen. Nej, den ikke er helt forknoklet. Så kan vi godt sætte vores brændstofslange på. Sådan. Så lige slangeklemmen her. Der. Du kan faktisk se, at den her, den har egentlig vendt en lille smule forkert, så jeg vil lige løsne. Lige løsne skålen. Det her, det er jo egentlig et drænhul, så det vil vi gerne have, at vi kan komme til, når luftfilterkassen kommer på. Sådan.
Så vender den rigtigt. Hvad mangler vi noget her? Det gør vi vist ikke. Nej, det tror jeg ikke. Vi skulle lige have den her. Den kan jeg altid godt blive lidt smule tvivl om, hvordan den skal vende. Mest fordi, at hullerne, de altid sidder sådan lidt. Vi har bolthullerne her, men så igen, hvad laver det hul herop? Eller dernede? Jeg ved det ikke. Men den skal sidde sådan her, det er i hvert fald sikkert. Så jeg får lige fundet luftfilterkassen, og så kan vi få den skruet på også. Og her kom luftfilterkassen. Oh, sorry. Se, nu gjorde jeg det ved jer. Det må I undskylde. Og her er flere ting, der skal ske samtidig. Vi skal have primerlinjen på. Vi skal have overtryksslangen inden for motoren. Så lad os prøve at starte med den her. Se om den vil. Den ville i hvert fald gerne. Så havde vi den her. Sådan. Og så skulle jeg lige have den på. Så tror jeg lige, vi bruger en tang. Nogle gange ikke altid lige nem at komme til. Sådan. Så. Så sidder den, hvor den skal. Og så var vi lige ved at glemme pakningen her. Og igen, så er jeg jo jeg er altid i tvivl om de her. Det er, jeg lærer det nok egentlig aldrig. Så sådan her. Skal vi satse på det? Det jeg kigger efter, når jeg ikke lige ved, hvordan den her vender, jeg kigger efter vidnemærkerne, som sidder ind i pakningen. Det her det er en metalplade eller metalskive med huller, hvor der er sprøjtet noget gummi på til at virke som pakningsmateriale. Og der kigger jeg efter de der vidnemærker, der er. Og jeg kan faktisk se, at der er en god chance for, at det er sådan der. Så. Så er det vist bare med at få nogle møtrikker og en enkelt bold i igen. Støttebolden herop. Så. Sådan. Så havde vi et luftfilter et eller andet sted. Lå herom. Det har bare lige været udenfor at blive vasket. Det blev først vasket ren i benzin, og så er det været udenfor at lufttørre. Når I vasker de, i hvert fald den her type af filtre fra den her maskine i benzin, så prøv at undgå at lade være at panikke, når den lige pludselig bliver 60% større, for det gør den. Den skal bare have lov at tørre igen, så skrumper den ind, og så passer den. Helt perfekt. Og jeg kan ikke finde nogen steder, at der står, at man skal oliere det her filter, så det gør vi ikke. Så har vi den ydre kasse her. Sådan. Så kan vi egentlig godt prøve at hælde noget benzin i, for at se, om det hele det er tæt. Og det, jeg har gjort uden for kameraet, var ikke tændt, det er, at jeg tømte tanken helt. Jeg lod det simpelthen dræne ud af slangen. Og så har jeg pustet den tør med trykluft. Og så har den lige fået lov til at stå en times tid og lige at dampe af. Og så prøver vi lige at give den lidt benzin her og se, om alting er så tæt, som det nu skal være.
Kan vi se et væskespejl dernede? Det kan vi. Og så gælder det egentlig bare om at tjekke for lækage. Åh, den største synder, den ville jo nok være hernede, hvis det var. Indtil videre, der kommer der ingenting. Så det må være et godt tegn. Men den holder vi i hvert fald lige lidt øje med. Nu har jeg lige lidt den her på igen. Så skal vi have kigget til fremdriften, fordi den hylede og pev og skreg, da jeg trak rundt med den her udenfor. Jeg har vasket det værste skidt af den. Der var en masse oliesnask her. Og så beskidt som det var herinde, jeg tror den har været vippet om på den forkerte side på et tidspunkt i dens karriere. Lad mig lige sætte op til, at vi får den trækker på baghjulen, den her, så vi lige får taget baghjulet af og får kigget ind og se, hvad der sker derinde. Så jeg har lige tiltet maskinen op her, fordi jeg tror det er den her model, hvor vi skal ind og have fat i akslen for at kunne få en skrue af, men jeg er ikke helt sikker. Nu ser vi lige, når vi kommer derind. Der kom den. Så skal vi have den her møtrik af. Så kommer hjulet her. Yes. Der kan I se, det er sådan lidt anderledes design. Der sidder en metalkrans herinde. Normalt, ikke normalt, men på mange maskiner, der sidder tandkransen herude og er lavet af plastik. Men her der er det her det er metal, og det er metal, så det tæller der i hvert fald en lille smule for, hvad MTD laver. Men så sidder der en torx-skrue her. Jeg kan godt tage den her af. Det er jo snask. Giver vi lige en lille smule luft. Så er det rart lige at få skidtet væk først. Den der Torx, det er en Torx nummer 30. Og lad os prøve at se, om den her den kan slå den af. Jeg kan godt se, den spinder bare rundt herinde. Så vi skal ind og have fat. Jeg ser den aksel her, der går ind til gearkassen. Den skal jeg bare lige have et lille greb om. Og det gør vi sådan her. Så kommer skruen ud. Og som I kan se her, så er den blå. Det betyder, at der er brugt Loctite, så det skal vi huske at sætte på igen, når vi lige lægger lidt Loctite på, når vi samler igen. Vi har den her. Vi har en tang til den der. Ja, det er den her. Den der sidder sådan en sjov fjeder herinde. Den her, den skal vi lige have. Og den. Så er en skive. Og så kommer den her. Det er sådan en sjov fætter. Og når sjove ting er på plæneklipper, så betyder det, at de er dyre, når man skal købe dem i reservedele. Så dem passer vi lige godt på. Nu skulle jeg lige se, om jeg kunne tage den her med en magnet, der skal være i. Ja, der var den. Sådan. Så er vi da vist ved at være herinde af. Jeg tager lige et stykke papir her og tørrer det her af. Og det hul, hvor pinden går i, det udsætter jeg lige for min. Jeg har sådan en metalpiberenser her. Den får bare lige lidt bremserens. Sådan. Og så lige pust luft. Så er jeg sikker på, at det er rent derinde.
den her tør vi lige godt af. Der sidder lige nogle gamle rester af fedt herinde. Dem tager jeg lige ud, fordi det der fabriksfedt der, det har det med at blive sådan helt... Jamen, det kan blive sådan helt hårdt. Ja. Jeg vil lige give den et... Det bremserens også. Og den her knot her, den kører jo på den her aksel her, så vi vil være sikker på, at det er helt rent. Og der har jeg en lidt større piberenser, som sidder for enden af et bord. Og nu kører vi lige med så den her. Og så er den simpelthen skinnende derinde. Så kan vi godt begynde at samle igen. Vi skal lige bruge lidt fedt og lidt olie. Derhen. Skal se, så skal vi have den her skive på først. Så skal vi have fjederen på. Så kommer der en skive mere. Og så kommer tricket at få den her pind der i. Samtidig med, at vi lige giver det her lidt olie. Både som smørelse, men også som rustbeskyttelse. Så er tricket lige at klemme den der fjeder lidt sammen. Ikke for meget. Sådan at den lige holder ved vores pind der. Og så er det fedt tid. Jeg kommer lige lidt herind. Ikke fordi det skal så frygtelig meget til. Det her det er måske endda lige i overkanten. Og så giver jeg lige selve akslen her også. Så. Så er det på med den fætter her. Og så skal vi helst ikke have alt for meget derind. Sådan. Kom lige. Det er fordi... Loctite og fedt, det arbejder ikke så godt sammen. Kan vi ikke tage den med den her? Sådan. Så er hullet fint derinde. Så skal vi have noget Loctite. Og det er blå Loctite, så der er på her, så jeg bruger blå Loctite igen. Ja. Det vil altså sige, hvis skruen den ikke stikker fra mig. Prøver lige igen. Sådan. Jeg tror lige at bruge den her som. Så kan jeg ikke lige huske, om man skal have tangen på igen, når man skal spænde den her. Sådan. Det skulle man ikke. Hvad mangler vi så? Vi mangler lige den her aksel, og så mangler vi det her højdereguleringssystem. Og det får lige noget sprayfedt. Eller spraysmørmiddel. Det her det er sådan noget, man egentlig bruger til dørhængsler på biler. Det er rigtig godt til sådan noget her. Så. Selve den aksel her, den får lige lidt fedt også. Det er den, som hjulet kører på. Så. Tandhjulene her, dem giver jeg ingenting. Og, det er fordi... At hvis jeg gør det, så vil alt muligt skidt klæbe sig dertil. Og det er vi faktisk slet ikke interesseret i. Så prøv at se den her, den snasket. Vi får lige lidt luft. Så, pæn igen. Så
Sådan. Vi er ikke interesseret i, at det her det bliver fuldstændig snasket ind i støv og græs og blandet med fedt. Og det begrænser, hvad der er slid på det her, så det burde ikke være et problem. Hvis man ikke kan sove om natten, fordi at man synes, den skulle have været smurt, så kan man give den en lille smule tørsmørmiddel. Det ser typisk sådan her ud. Det her det er bare et mærke, der findes mange. Man skal bare være sikker på, at der står tør eller dry, så er det ikke noget, der skulle samle alt for meget op. Men jeg vælger altså ikke at bruge det her, fordi det er ikke nødvendigt. Så. Et stykke. Ja, det lyder jo ikke, men det er altså plastik, der går imod herinde, så den kører meget bedre, end den gjorde før, fordi den skreg helt inden fra metallet derinde. Forhjulet, der sidder blot en aksel, og der tager jeg simpelthen bare lige forhjulet af, smører akselen, sætter hjulet på igen, og så lige får smurt højdereguleringsmekanismen. Vi skal lige have justeret omdrejningerne på den her, fordi da jeg havde den startet, før vi lavede serviceet, der gik den meget lavt. Og det kombinerer vi lige med, at jeg tror, det var, da jeg lavede den 30 år gamle Klippo, der fik jeg en lille smule kritik for ikke at vise, hvordan jeg brugte min induktive omdrejningstæller. Den her omdrejningstæller, den kan virke på to måder. Man holder simpelthen blot porten her hen imod tændingsledningen, og så kan den selv fange den elektriske impuls, der går i ledningen. Og når sådan en her, den slår, jamen, så drejer det sig jo cirka om en omdrejning. Så den tæller simpelthen, hvor mange impulser, der kommer. Man kan gøre det trådløst, altså blot ved at holde den hen til, men man kan også forbinde den med sådan et krokodillenæb med et stik her. Og det vil jeg faktisk vælge at bruge i dag. Vi lægger lige på låget her. Husk, det var det, der ikke var skruer i. Og der sætter jeg, skal lige være sikker på, at I kan se noget. For I kan se noget, så skal jeg se noget. Jeg tager mit krokodillenæb her, det sætter jeg simpelthen lige op omkring tændingsledningen. Og så lader vi bare lige den sidde der. Så starter jeg maskinen op, og så læser vi, hvor mange omdrejninger den kører med. Og når vi så skal justere den på den her aktuelle model, der er det den her fjeder, som virker som modhold til regulatoren. Men det er ikke fjederen, vi tager ved, fordi det vil være dumt, så går den i stykker. Nej, det er den tab, der sidder her. Den tager vi simpelthen ved med en ganske almindelig spidstang her. Her. Og så trækker jeg den opad, indtil omdrejningerne stiger. Så skal jeg nok prøve at holde omdrejningstælleren i fokus. Og den her maskine, der skal vi helt op på 2900 omdrejninger i minuttet. Så skulle den stå, hvor MTD siger, sådan en her, den skal være. Så skal vi bare lige sørge for, at vi ikke får den her ledning slugt af maskinen. Hvor kan vi lægge det hen? Det ligger vi bare lige der. Jeg starter lige udyret, og så får vi den her justeret ind.
den havde lidt problemer med at læse impulsen her. Der sidder sådan noget netværk omkring slangen, men der stod 2900 omdrejninger. Jeg synes altså, at den lød rigtig, rigtig fornuftig ved de der 5-2600 omdrejninger. Jeg synes ikke, vi skal op på 2900 omdrejninger. Det er der ingen grund til. Det betyder blot, at hjulene kører hurtigere frem, og så kan den bare stikke af med nogen. Hvis der så er nogen, der vil have den justeret efterfølgende, så kan man bare gøre det. Men den tab der, det er den, man justerer på. Så kan den godt komme udenfor og køre lidt, så motoren den bliver godt varm, så vi kan få skiftet noget olie på den her. Jamen, som I kunne høre og se, nok mest høre, så justerede jeg omdrejningerne igen. Jeg tror simpelthen, at den her ledning, jeg har til omdrejningstælleren, jeg tror simpelthen, den er defekt. Jeg kan se, at den har fået nogle klem her, eller noget varm udstødning, eller hvad det har været. Og det her ser heller ikke fornuftigt ud. Så jeg tror, den viste forkert. Det vi satte den til først, der kørte motoren alt for hurtigt. Og det kunne man også se, da jeg satte måleren direkte hen til tændledningen. Nu står den lige der, lige omkring 2900, og nu lyder den rigtig fornuftig. Det jeg også har gjort, her lige mens kameraet var slukket selvfølgelig, sorry, det var, at fremtrækket virkede ikke rigtigt, når man aktiverede håndtaget, så trak den ikke rigtig frem, og der har jeg bare justeret den her sådan fra hinanden, det vil sige, at så bliver kablet jo faktisk kortere. Så nu trækker den rigtig fint. Vi skal have skiftet olien, og vi skal have flyttet den her, fordi den her, den skal ikke sidde helt hernede, den skal faktisk sidde, herop. Så det skal vi lige have flyttet. Men lad os lige komme til at få skiftet noget olie først. Den sidder sådan en lille smule akavet på de her maskiner. Men det skal vi nu nok klare. Og jeg bruger min oliesuger her. Så sætter vi lige en klods over i modsat side, sådan at vi får al olien hen til hullet her. Imens den står og suger, så får jeg lige hældt noget ny olie op. Når man nu skal hælde olie på de her maskiner, så skal man lige være lidt forsigtig. Fordi trakten her, den slutter ikke tæt til det hul her, så det kan meget let flyde over, hvis man hælder for hurtigt. Så det prøver vi på at undgå. Se, der kommer det allerede ned. Det er bare noget træls noget. Jeg tror måske, vi kan hjælpe det. Hvis vi nu lad maskinen hælde den modsatte vej. Så prøver vi at hælde lige så stille her. Ved I hvad? Det gør jeg lige færdig, og så er jeg tilbage, når olien er på. Så langt om længe fik jeg hældt det sidste olie på. Det flyder altså ikke så hurtigt. Vi har på oliepinden her skraveret område med lav og høj, og den stopper vi lige her og ser, hvad den måler. Og den måler, hvor er vi henne? Der, helt op til H, så den tog 0,55 liter. Og det passer egentlig meget godt med brugsanvisningen til den her. Tykkelsen på olien, jamen det siger maskinen jo, højt og larmende. Det er en 1030, der er kommet på, så der burde ikke være nogen problemer der. Lad mig lige gå i gemmerne og se, om jeg kan finde de fire. Vi zoomer lige ud. Sådan. Lad mig gå i gemmerne og se, om jeg kan finde de fire skruer, der manglede til plastikket heroppe. Og så skal vi have flyttet starthåndtaget her. Men jeg går lige på jagt efter de her skruer først.
Ja, det ser ud som om, at jeg er lidt heldig i dag. For et par år siden, der var jeg på et loppemarked nede i Tyskland. Og der var der en gut, der stod og solgte sådan nogle poser med forskellige skruer. Og jeg tænkte, de der skruer, hvor er det, jeg har set dem henne? Og det har jeg selvfølgelig set til plastikskjold på plæneklipper. Så jeg købte en hel pose af ham for ingenting. Så når man ved, at i hvert fald Brix og Stratton, de vil gerne have en 30-40 kroner for sådan en skrue. Så tænkte jeg, nu har jeg en pose med 50, så nu har jeg skruerne op til rigtig lang tid. Så lad os prøve at se, om de ikke vil passe her. Jeg skal lige vende min kameraskærm, så jeg kan se, om I kan se noget. Det kan I. Det her ser ud til at virke meget godt. Nå, dem får jeg lige sat i. Og skruerne, de passede helt perfekt, så er den hjemme. Så havde vi trækstartet her, vi lige skulle have flyttet. Altså jeg forstår ikke, så den her, den må være samlet forkert fra starten af, fordi prøv lige at se, hvordan snoren har gnavet ned i her. Altså jeg synes, det er noget mærkeligt noget, at man ikke ser det. Men så er det jo godt, så har vi jo noget at lave. Sådan. Og så burde vi kunne. Vi skal nok lige den her. Sådan. Så kan vi sætte den her op, hvor den egentlig hører til. Der. Sådan, så går snoren heller ikke på hernede mere. Så har vi i hvert fald ikke mere skade der. Hvad mangler vi så? Vi mangler en tur med oliekanden. Det er forholdsvis nemt overstået. Det er det. Fordi vi har kun, skal lige få jer lidt op her. Vi har kun lige de her. Den her, den går på en lille smule under. Det vil jeg se her. Hvis I kigger herned. Den her, den skulle jo gerne trækkes ind, når vi... Der sker bare ikke ret meget deroppe. Jeg tror, kablet det er knækket indeni, eller blevet for langt på en eller anden måde. Ved I hvad? Jeg har tidligere videoer vist, hvordan man skifter de her inderkabler. Så det vil jeg ikke kede jer med. Jeg får lige det her skiftet, og så tænder jeg igen, når der er styr på den her. Så fik jeg skiftet inderkablet her og sat nyt på. Og I kan huske der i starten af den her video, jeg sagde, at jeg havde fået at vide, at plæneklipperen kørte. Og så en gang imellem, så gik den bare ud. Og så kunne den nogle gange starte bagefter. Og jeg tror simpelthen, at det gamle kabel, fordi det var noget rusten. Skal vi prøve at se her. Det her, det er det gamle kabel, der er blevet taget ud. Og selvom det ikke, altså det har en masse rust lige her på et sted. Og der kan man også mærke, at kablet er begyndt at gå i stykker. Fordi der er sådan nogle spidser her. Jeg tror simpelthen, at kablet har strukket sig. Så langt, at når man tager fat i håndtaget, motorstopshåndtaget, at så har kablet været så langt, at den her, den er ikke kommet langt nok tilbage.
Og den har nok stået lige på vippen. Der sidder jo en kontakt herinde til at tage tændingen. Jeg tror simpelthen, den har stået lige på grænsen der til, om kontakten var åben eller lukket. Og der tror jeg simpelthen, at når den er blevet varm og har givet sig, jamen, så har det lige været nok til, at den har taget tændingen. Men det finder vi ud af, når nu sætter jeg den udenfor. Lad den stå og køre i kvarters tid. Og hvis den ikke stopper, så er min forventning, at så er problemet gået væk. Og jeg vil give kablet skylden. Det vil jeg. Så jeg stiller lige den her udenfor. Lad den køre i kvarters tid. Og så skal vi lige have afsluttet den her med... Jeg vil lige prøve at vise jer. Jeg tror, jeg har vist det før. Jeg er ikke helt sikker. Men hvad der er, jeg gør for at få sådan en plæneklipper til at tage sig bedst muligt ud. Enten når den skal til opbevaring, eller hvis den skal til salg, eller hvad man nu har lyst til. Man har bare lyst til at få den til at se så pæn ud som muligt. Der har jeg et lille trik, og det deler jeg jo selvfølgelig gerne. Så lad mig lige få den her slæbt udenfor. Få den kørt til i 10 minutter kvarters tid. Kvarter måske, ja. Og så mødes vi bare lige herinde til det afsluttende. Så har maskinen kørt udenfor i et kvarters tid, og der har overhovedet ikke været noget. Den kører fuldstændig jævnt, og der er ikke noget, der er stoppet. Så jeg tror, at det var kablet, der var årsagen til driftstoppet. Hvad kunne det ellers have været? De her tankdæksler, de er ventileret, forstået på den måde, at efterhånden som brændstoffet det forlader tanken, så skal der kunne komme luft ind, for ellers så danner det et vakuum. Og hvis de her tankdæksler de bliver defekte og ikke kan tage luft ind, så efter noget tid, og det passer meget godt med mellem 5, 10, 15 minutter, så er der så meget vakuum i tanken, at brændstoffet ikke kan løbe til karburatoren, og så dør motoren. Den anden ting, som også var i hvert fald i min mente, hvad det kunne være, det er tændspolen. Der er nogle tændspoler, når de bliver defekte, så viser det sig ved, at de virker fint, når de er kolde. Men lige så snart de bliver varme, og de sidder jo meget tæt på motoren, så stopper de med at virke. Og det kunne det også have været. Men i det her tilfælde, der var det heldigvis blot et ny kabel. Så det er jo dejligt. Jeg vil lige gøre den her færdig. En af de ting, som jeg altid gør, når jeg kan komme afsted med det, det er, at de her tilspændinger til håndtagene, dem vender jeg der, hvor jeg kan. Det er ikke alle steder, man kan. Men der, hvor man kan, der gør jeg det. Der vender jeg dem herind. Og det er simpelthen for at undgå, at de bliver slået i stykker. Hvis man fx kører op af et træ, eller en stiv busk, eller en væg, eller hvad det nu måtte være, så har de her det med at blive lidt defekte over tid. Hernede, dem kan jeg ikke gøre det ved, fordi hvis jeg sætter den her ind, så vil den være i vejen for flappen her. Men vi tager lige den anden herovre også. Så tror jeg, at vi giver kablerne her, dem giver vi lige en strips. Også igen, fordi man vil helst ikke have, at de fanger grene og kommer til at hænge i det og alt muligt. Så finder man ud af bagefter. Det var ikke verdens bedste idé, ved hvad? Så koster en strips ikke mange øre. Og så kan man jo bare klippe den og så sætte enten noget andet på, eller lade den være af. Sådan. Så er vi kommet dertil, hvor maskinen lige skal have lidt make-up, og det er ikke fordi, den skal ligne noget, den ikke er. Det er fordi, den må gerne tage sig så pænt ud, som man nu kan, enten man afleverer den igen til en, der skal bruge den, eller den skal sælges, eller hvis den bare skal opbevares for vinteren, så har det hele rigtig godt af lige at få lidt olie. Nu skal jeg prøve at vise jer. Jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har vist det i en tidligere video, men
Hey, så må I leve med, at jeg gentager mig selv lidt. Det, jeg giver lakken, jeg sørger lige for, at lakken er så ren, som man nu kan gøre, så den egentlig den blev vasket, inden vi gik i gang. Men den får lige lidt ATF-olie, altså olie til automat gearkasser. Det har den evne, at det får det til at se rigtig pænt ud. Så trækker det farven frem, og det fjerner meget af det fastgroede skidt, der er der. I kan godt se, det er en forskel. Kunne man bruge noget WD-40? Det kan man sagtens. Jeg har bare fundet ud af, at det her det holder længere. Det, jeg har smurt ind i WD-40 med efteråret, det ser alligevel sådan lidt tørt ud, når det kommer frem til næste forår. Det vil jeg lige gøre. Til plastikket heroppe, jamen der bruger jeg simpelthen sådan noget til noget vinylpleje, der også kan bruges til dæk. Og det plejer at få det her til at... Det er en rigtig pæn sort. Så. Ved I hvad? Det konkluderer den her lille MTD-plæneklipper. Den kom ind med besked om, at den havde det med at gå ud, og så trængte den desperat til at få lavet service. Vi fik reddet gevindet til tændrøret. Det var dejligt, fordi det er simpelthen et royalt bøvl at skal til at bore det ud og sætte en ny krave i, som tændrøret kan gå i. Så man er meget forsigtig med at skrue tændrøret i rigtigt. Vi var heldige den her gang. Ellers så er jeg ikke sikker på, at jeg lige var hoppet på den her plæneklipper, fordi det som sagt, det er både dyrt og meget bøvlet og omstændigt at lave sådan et nyt gevind. Så der var vi super heldige. Vi fik lavet fremtrækket. Det var blot et spørgsmål om justering. Vi fik skiftet et kabel. Vi fik smurt fremtrækket og hjulene. Kniven, den har jeg slevet uden jo med. Jeg tænkte, det dem, der ser med på min kanal, jeg tror godt, at de fleste af jer, I har luret, hvordan man gør det. Og skulle der sidde en enkelt, som synes, at de føler sig snydt, jamen, så gå lige ind og kig i nogle af alle mine andre videoer. Der er nogen der, hvor der bliver slebet knive. Hvis I vil gøre mig en tjeneste, og hvis I har fundet noget ud af videoen, og I gerne vil give lidt tilbage, så tryk på abonner-knappen. Det hjælper mig rigtig meget. Ellers så tager jeg jo selvfølgelig imod tommel op, og jeg tager også tommel ned, og helst hvis der er en besked med om et eller andet, I synes, der skulle være anderledes. Jeg prøver på at svare på de fleste. Er der en, der føler sig snydt og ikke har fået et svar, så skriv lige igen, fordi jeg kan have overset den. Nogle af videoerne, der kommer temmelig mange kommentarer til, så det kan ske, at der er en, der lige glipper. Men så må I holde ved, og så skriv igen. Så skal jeg nok prøve at gøre det bedre. Indtil at vi ses igen, jamen, der må I selvfølgelig have det rigtig godt. Hej!